Ich bin
Hill auf die Grüne nochmal einen Blick. Cool Fingerlitz. Cool von Mike Stender, jetzt noch der Verfärbnis. Ne, war doch Mike Stender wieder. Ich hab hier mal einen Rotter aus dem Lieferheld. Einfach weg. Thank you.
publikum over målstregen. Forbi klubhuset. Jeg går yderligere, så går jeg lige op. Det var hurtigst ned i brandpålerne. Jeg går og tager mig ro, så går jeg ned og ser ud og får drejet rundt. Det er en brydning. Der har Niklas Bjerregaard ud over det hele lige nu. Jeg går til angreb på vej ud af første lang side. Jeg går og knækker den igen. Der er altså ikke nok træk derind. Han går rundt om Kryning hele vejen rundt om. Det er stadigvæk Kryning. Så er det Bjerregaard, der går forbi. Og Bjerregaard er oppe på første plads nu.
og Kølling har på sidste opgang kørt i den liste skyder. Stadig 3 sekunder imellem. Vi skal altså holde fast i den tredjeplads, Kølling. Let's go!